Så de nominerede for årets mest pinlige optræden i en beruset rolle er... Nu ser du ham. Og nu er han væk. Det slår at danse rundt om din taske på diskoteket. Virker det her bekendt? Du troede, der var ingen, der så det. Gjorde du ikke? Det kommer hun til at fortryde, når hun ser det på Facebook i morgen. Synes dine venner, du er pinlig? Think how you drink. Vil du vide mere om dit alkoholindtag? Spørg mig, Dave, på drinkscalculator.com.